Der var engang en bro i centret, der forklarede mig, at hvis jeg trak pulldown-stangen ned foran hovedet, så trænede man brystmusklerne, og hvis man trak stangen bag hovedet, var det træning for ryggen. Jeg var heldigvis lettere rutineret og havde en nogenlunde forståelse for press versus pull, men det er jo egentlig ikke også, fordi hvis man så sådan er en bro, der vil have rigtig store øh, brystmuskler, men har hørt, at man skal både lave øh, lave træk og pres for at få en god fordeling af træningen, så laver man jo bare sin normale brysttræning, og så laver man pulldowns foran brystet. Så det er alt sammen brysttræning. Velkommen til træningsteamen. Træningsteamen er for dig, der vil have mere viden om styrketræning og om kost en podcast fri for bro science og quick fixes. Vi er din værter, Nikolaj Bak og Steffen Fisker. Jeg er med i Styrk og har en bachelor i medicin med industriel specialisering. Jeg er også medejer i Styrk og har en bachelor i idræt. Og hvis du, kan lytter, kunne tænke dig en uforpligtende snak om et forløb i Styrk med os eller en af vores dygtige trænere, fysioterapeuter, øh, vaneterapeuter, vanecoaches og coaches i det hele taget, jamen, så er det bare at klik ind på styrkme.com. DK. Det var introen. Fedt, mand. Det, det, er, det er født sygt længe siden, jeg har siddet bag en mikrofon. Det er måneder siden. Ja, og det er endnu flere måneder siden, du har været i uh, Rebil. Ja, men har jeg helt at være med i podcast i år? Oh, jo, jo, jo. jo. Har Hej det? Jo, oh, jeg har været i Randers. Du kan bare ikke huske det, fordi du var virkelig træt. Ja, jeg, jeg, optog, jeg, jeg, ja. Vi har optaget fire podcast sammen, eller se, sådan det noget. Det har jeg glemt. Jeg, jeg er ikke så træt i dag. Jeg sover lidt bedre nu. Okay, ja. sådan. Og du er du er tilbage i Rebil? tilbage Landet, der flyder af mælk og honning og blod, når jeg skærer mine finger i stykker, fordi jeg ikke kan øh, mm. finde ud af at modificere min Warhammer-figur med en hobbykniv. Var, var, det det, der var på min æg? Var det blod? Det var ikke ketchup? Det melder historien ikke noget om, men det var i hvert fald sukkerfrit. <laughs> <Modtaget>. <laughs> så, øh, så det kan du tænke over. Og, og, hvilken episode kom tilbage til? Bro Science? Ja, det er, altså, det er, jo, en, det er jo en klassiker. Ja. Det, er jo, det er jo det største comeback siden, ja det ved jeg ikke, et kæmpe comeback af en eller anden art. Så kan man selv indsætte en uh, historisk begivenhed. Ja. Ja. Så ligesom, da man kunne få kaffe igen efter krigen for eksempel, mm. så kan folk igen få deres Bro Science episode. Ja. Det er jo en uh, klassiker, og det er lige før vi skal sådan præsentere formatet for uh, for vores nye lyttere, dem der er kommet til siden da. Altså, ja, for det er lige ved noget til siden. Ja. Bro Science, det er jo. Øh, jamen, hvad, er, hvad er Bro Science-episoderne, Steffen? Jamen, det er jo. Det, det er primært sjov ballade. Det er røver Det er skøre historier, som øh, man har hørt derude, som nogle tosser har sagt i et træningscenter. Noget der er træningskostrelateret, som lyder helt skørt, men som man har hørt, nogen har troet på. Hvor det mm. var ikke, at man er dum af den årsag, at man har troet på det, men øh, nu kan vi se og grine af det på bagkant i hvert fald. Ja. Og, også fordi, at træning og kost er bare sådan et område, hvor der bliver sagt så meget bullshit. Så det er både en måde lige at sige, okay, de her ting skal I i hvert fald ikke lytte til, ja. men mange af dem er også relativt sjove. Ja, det er det. Øhm, man skal lytte til de gamle, hvis man ikke har hørt dem nu, fordi ja. der er sådan noget sjov inde i med dem. Ja, blandt andet øh, en historie om smørfisk, som du har fortalt på et tidspunkt. Ja. Men ja, der, er jo egentlig ikke, ikke så meget Ej, bro det er, røver historie. det er en røverhistorie. Ja, det er en røverhistorie, men der er ikke så meget... En tage... røv og historie. <laughs> det er der godt nok. <laughs> ja. Nå. Øhm, siden da, at vi optog sidste bro science episode, så har vi også fået noget nyt podcastudstyr her, hvor man kan sætte lidt forskellige sjove sådan lyde ind over. Det her, det tænker jeg, det er, hvis det er sådan en... Den her, den er bare fed. Det er klapsalve. Så er der den her, det er, hvis det er rigtig sjovt. Mm. Mm. Og så er der den her. Sådan en far-joke. det er sådan en far -joke? Hey, apropos. Øhm, hvorfor lå den ordblinde val på bunden af havet og grinede helt hysterisk? Ja, det, var ikke. det var fordi, den havde hørt, at den var jordens største pjattedyr. <laughs> Ja, ja. Så det er sådan, at man kan fyre ind der. Øhm, så nu har vi mulighed for at bedømme de forskellige bro signs, hvilken kategori de hører til. Jeg hørte også en, en vits uh, i morges. Mm? Hvorfor gik uh, hønnen over vejen? Er det noget med, at den kunne ægge et eller andet? Det var, det var for at besøge idioten i huset på den anden side af vejen. Banke, banke på. Altså, fordi jeg er en idiot, eller hvad? Banke, banke på. Hvem der? Det skulle sgu da idioten, din. jeg <laughs> <Øn> din idiot. <laughs> ja, det kunne du sige. Det skulle sgu da idioten. <laughs> Ej, og den backfired godt, den der, Steffen. Den ja. får et recap. Ej, Ej. det er ikke det. For satan. Jeg kan bedre. Ja. Hvor mange personlige træner skulle der til at skifte en pære? Det ved jeg ikke. En mere, en mere, en mere. <laughs> ja. en mere. To mere. Altid to mere. Åh, det er godt. Det er sgu da i jorden Nå nej, vent. Det, det er hynden. Nå, det starter godt det her. Øhm, skal vi hoppe til til lidt forskellige historier? Ja. Vi har jo uh, spurgt ud i uh, træningsteamgruppen inde på uh, Facebook, så uh, dem kan vi finde frem. Jeg har ikke tjekket dem siden i går, så der er kommet mange nye hen, så vores reaktion vil være autentisk. Jeg har ikke tjekket nogen, fordi jeg er røget ud af Facebook. Du er... Hvorfor har det egentlig, du er det? Jamen, det er noget med den der two factor authentications ting og så har de fjernet noget code-generator, og så siger den, at jeg har sådan en 2 fa hvilket jeg ikke har, så nu kan jeg bare ikke komme ind. Åh oh, nej. Jeg fik en... Øh, ej, ikke en advarsel på Facebook. Jeg fik sådan en... Dit, øh, dit billede er blevet markeret for muligvis at være... Øh, at have nøgenhed eller seksuelt indhold. Det var en Warhammer-figur, jeg havde lagt op i en øh, nørdegruppe. Nå, der og jeg var... troede, det var dit profilbillede. Nej, nej, overhovedet Nøgenhed, det efter, du er blevet men skadet, så er der bare der... mere hoved. <laughs> Men der var, der var ingen nøgenhed på den der figur. Jeg Nå. tror muligvis, det er fordi, at det er sådan en figur, den har hugget hovedet af en anden figur, og så har jeg lavet sådan et lille stykke ryggrad, der stikker ud af hjelmen af kork. Mm. Øhm, men det, det er jo på ingen måde seksuelt indhold eller nøgenindhold. Det blev i hvert fald markeret som øhm, tåligt nøgenhed. indhold en nøgen ryggrad. Ja, det er selvfølgelig rigtigt. Ja. Det, øh, det, er selvfølgelig også meget eksponeret. Nå, lad os øh, hoppe ind her og Nå. finde gruppen Træningsteamen på Facebook, som i øvrigt er et rigtig godt sted at være, hvis ikke man er meldt ind i den allerede. Ej, vil du være inden da? Så skal vi lige... Øh, så skal vi lige recappe vores yndlings science historier indtil videre. Ja, Altså der er, jo, der er jo klassikeren, som vi har fået trykket på en øh, på en kaffekop. Oh, ja. Den her ja, med, ja, ja, ja. jeg behøver ikke træne ben, fordi jeg arbejder i Bilka. Ja, og det har du øhm, faktisk hørt. Ja, eller fra en fælles bekendt der havde hørt det. Så det, det er en decideret vandrehistorie. Okay. Øhm, at ting der har været oppe i podcasten, så synes jeg at den her med øh, med sådan noget mutant proteinpulver, hvor der var en der beskrev at øh, i sådan en anmeldelse af det her proteinpulver At han kunne virkelig mærke hvordan kroppen Den var gennemgået en positiv mutation Fordi efter han havde taget proteinpulveret Så havde han øh, skidt ustandslige døgn bagefter Det er ikke sådan det virker nej, nej. <laughs> øhm, Der var også den med at øh, man skulle passe på Med at indtage aspartam øh, Fordi det gav muk i numsen Ja Heller ikke rart Nå, lad os køre fra top med noget nyt. Ja, lad os, lad os gøre det. Alright, alle kommentarer. En gang for mange år siden, da jeg lige så forsigtigt havde bevæget mig fra holdtræning til at træne med frie vægte, så var der en gut, der sagde, at bænkpres ville gøre mine bryster mindre. I don't know, man. Jeg ved ikke, om der er lavet studier på det. Det er sjovt. Det var også en ting, da jeg gik i gymnasiet. At, jeg fik mindre bryster? Øh, nej, men at, øh, at der var flere pigerne der havde fået at vide, at de skulle ikke træne bænkpres, fordi at det gjorde deres bryst mindre. Kommer det ikke fra tesen om at man kunne omdanne fedt til musket, og i og med, at bryst primært består af fedt, så var det sådan lidt jo at man frygtede. Det tænker jeg ideen. Ja ja, det tænker jeg ideen. Øhm, og så samtidig kombineret med at når man har set billeder af de her sådan øh, kvindelige bodybuildere på mm -hmm. scenen at så med mindre de har fået lavet bryster, så er der ikke rigtig noget tilbage. Nej. Øhm, men det har jo ikke noget at gøre med, at de har trænet bryst. Det har noget at gøre med, at de er totalt skralde for alt kropsfedt på det tidspunkt. Ja, ja. Og så ryger øh, brystfedtet også. Ja, øhm, men ja, meget sjovt. Den, den, øh, den har nemlig også været en ting. Jeg mm. tror ikke, at man går og siger det længere. Det, øh, det er i hvert fald noget vrøvl, hvis folk de skulle, øh, skulle være i tvivl. Um, det vil det meste være i den her episode men mindre vi siger at det er sandt Ja yeah. <laughs> det, ligesom, det er ligesom udgangspunktet kan man ja. sige Okay uh, Der var engang en bro i centeret Der forklarede mig at hvis jeg trak Pulldown stangen ned foran hovedet Så trænede man Brystmusklerne Og hvis man trak stangen bag hovedet Var det træning for ryggen Jeg var heldigvis lettere rutineret Og havde en nogenlunde forståelse For press Versus pull. Ja. Ja. Det vil vildt nok. Ja. Den samme bevægelse, bare lige i nogle grader anderledes. Men det er jo egentlig smart ikke også? Fordi hvis man så sådan er en bro, der vil have rigtig store øh, brystmuskler, men har hørt, at man skal både lave, øh, lave træk og pres for at få en god fordeling af træningen, så laver man jo bare sin normale brysttræning, og så laver man pulldowns foran brystet, så det er det alt sammen brysttræning. Og altså, han, han har i hvert haft en fest i, i ja. sit hoved til sin træning. Han har, han har hacked the system, ham der. Ja. Jeg tror i det hele taget, det er noget, man skal... Øh, jeg tror, det er ret meget en ting, hvis man er en kvinde i træningscenter, at så øh, så kommer man til at få ret mange øh, råd fra øh, fyre, der bare synes, de er the shit. Men er det ikke sådan en måde, man sådan... Det er sådan en åbner. Jo. går og giver... Træningsråd Nu skulle jeg ikke sige gode træningsråd Fordi Nej. der er det jo tydeligvis sjældent Men træningsråd Ja Man Næste. kunne starte med at tage hjernen med sådan Inden man ja. ja Ja Eller starte med at snakke om noget man ved noget om Ja Ja Eller bare sådan Lad være med at give alle mulige uopfordrede råd til folk Sådan hmm. Hvis ikke de, de spørger efter det det er jo lidt problemet, fordi man kan jo godt synes, man giver gode råd, men det er svært at vide, om man reelt er kompetent inden for et eller andet. Det er sjovt, at træning og kost har den der ting med, at bare fordi man laver det lidt på hobbybasis, så kan man gå og vejlede andre. Mm. Det svarer til, at jeg skal gå over til en tømmer, fordi jeg lige har sat et søm i væggen <laughs> ja. og hængt et maleri op. Altså, ja. det, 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 var lige en hobby den dag, og lige sætte et maleri op. Ja. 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 men også bare sådan, at ja, lige præcis, at, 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 at så er man også sådan, at, så skal man gå rundt og forklare alle mulige andre om det. du høre. Det. Altså, ja. Um, ja. Og her har vi et eksempel på det igen. Jesus Christ. Jeg har engang fået at vide, at jeg som... Jeg har engang fået at, vide, at jeg som kvinde skulle træne anderledes end mænd, lettere vægt og mange gentagelser, da mine muskelfibre var markant anderledes og ikke reagerede på tunge vægte, skråstrej færre reps. Vildt nok. Ja, muskler det er jo primært et dumt stykke kød Det er rimelig mm. meget ens Uanset hvad for et menneske eller et dyr det sidder på men også, øh, men også fedt nok At man simpelthen bare kan øh, Kan have trænet mega tungt Og blevet super stærk som kvinde Men fordi at det var en 1-5 gentagelser man kørte Så har det ikke haft nogen effekt på kroppen ja, det ville ja. være træls hvis det var sådan Den får sådan en der med Den er lidt mere bare af aflig på en eller anden måde Ja Øhm ja. um. Du, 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 du. det her det er mere sådan en, øh, en hvad skal man sige en observation omkring alt det her med med bro science. Øh, måske skal vi tilbage til kernen af hvad der virker. Der er gået lidt for meget parentes i min optik fancy tilgang til diverse områder inden for træning og kost skabt af diverse influencers. Ja. Yeah. Det er svært at være være uenig i, synes jeg. Um, jeg vil sige Altså man kan sige Vi har jo også afsnit i den her podcast Hvor vi snakker om optimeringsteknikker Og sådan noget Men jeg synes også vi er ret åbne omkring Hvad der er optimeringsteknikker Og hvad der gør en lille smule forskel um, Og så hvad der rent faktisk Altså betyder noget ja. Træningsmæssigt og kostmæssigt ja. um, Hvis det er noget man kunne tænke sig At få sådan lidt perspektiv på I en eller anden uh, i en eller anden udstrækning. Altså om et perspektiv, der mener jeg sådan hvor meget betyder de forskellige faktorer i forhold til hinanden, mm. så kunne man jo prøve at søge på øh, kostpyramiden til styrketræning, ja. øh, hvor der har vi ligesom gået igennem den her pyramide med inspiration fra en en dygtig formidler der hedder Eric Helms, der ligesom stiller op sådan et hierarki for, jamen, hvad er vigtigt at prioritere i øh, i hvilken rækkefølge. Ja. Når vi snakker. Det når vi, vi snakker om yes, jeg kan ikke huske, hvad den hedder, men hvis man søger på træningsteamen og pyramidem. Ja, det så, være det, ja. ja så så, så ja. dukker der også en episode op, hvor vi har snakket om øh, om de her forskellige faktorer, altså hvad er, hvad er vigtigst, når det kommer til styrketræning. Ja. Fordi øh, nogle gange, når man når man scroller igennem Instagram eller Facebook, hvis man har det, eller TikTok, <tryk> hvis man gider at have det. Øhm, så, så kan man godt få indtrykket, at at lige præcis hvilke øvelser, du kører, er ekstremt vigtigt for, om du får gode resultater eller ej. Ja. Hvor man kan sige, at øvelsesvalg betyder noget, og vi har også flere episoder, hvor vi snakker om øvelsesvalg, men det er klart noget af det, der altså, betyder mindre, mm. end hvor ofte træner du, hvor meget træner du, hvordan er dit træningsprogram overordnet sammen, så er der altså noget her. Ja. Så hvis man lige mangler lidt perspektiv, så er det noget, man kunne, man kunne give sig i kast med. Ja, jeg er imponeret af et opfattelsen farlige løft stadig findes og ofte kommer fra bros der kører klassisk brosplit med en time biceps en time <laughs> triceps og tusind sæt bryst om ugen. Det er fedt man kører muskelgrupper på tid og ikke på sæt der øver. En time. Men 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 det er rigtigt nok der er en ja, der er en ærgerlig tendens til, at, øhm, at nogle øvelser bliver beskrevet som farlige. Ja. Det kan man sige, det, det er når det sådan er rigtig skidt, fordi et er at sige, øh, den her øvelse er dårlig, og den her øvelse giver dig ikke noget, hvilket er forkert, men når ja. man ligefrem begynder at sådan omtale forskellige typer af bevægelse som farlige, mm. så, altså, så, bliver det jo en endnu større begrænsning for folk. Den når ret bredt ud, for jeg synes, det er med, at så folk de er vågnet op med hold i nakken, om jeg har lagt forkert i nat, eller man har lige lavet en anden bevægelse, så man har fået et ja i ryggen, et hold i ryggen, mm. et eller andet, du ved, ej, jeg lavede lige en forkert bevægelse. Nej, altså det, det, det var ikke en forkert bevægelse. Det, Nej. Det var bare lige et eller andet den dag, som din krop ikke var klar til. Det kan yeah. være milliard årsager til. Ja. Yeah. Men øh, du kan jo sikkert lave den i morgen, altså den bevægelse. Altså det, det værste hold i ryggen, jeg har fået, altså det fik jeg efter at tage min knævarme af, efter at have været kørt tung styrketræning. Det var jo ikke en forkert bevægelse, det Ej. var jo med meget, meget minimal belastning i forhold til det, at jeg lige har stået og løftet. Yes. Så jeg har åbenbart nået en kvote på det tidspunkt, der yeah. gjorde, at jeg lige fik et hold i ryggen. Og yeah. Et hold er jo også det mest hyppige, man oplever, både som træner, men også som de fleste mennesker har yeah. et i ny og næ. Og det er uanset, hvor stærk man er. Altså, det er jo klart, at man bliver man stærkere, der skulle der gerne komme længere tid med mm. mens ens uh, hold i ryggen, eller hvad ja. det nu kan være. Men, uh. og, det, og, det kan også være helt tilfældigt, at du lige oplevede det der, som du siger. At Præcis. Det kan skyldes alle mulige faktorer. nogle gange kommer vores krop også bare til at opfatte, altså ligesom en computer kan lave systemfejl en gang imellem, så kan kroppen også komme til at opfatte en eller anden bevægelse, som, overhovedet ikke var problematisk som problematisk, specielt hvis man tidligere har oplevet overbelastning i den her bevægelse og nervesystemet måske har en eller anden form for følelsomhed. Mm. Øh, og det er jo derfor, at, at hvis vi har haft smerter eller problematikker øh, relateret til til nogle øvelser, jamen så vil vi gerne bygge lige så stille og roligt op igen, så man ligesom gradvist tilpasser sig der dertil. Ja. Men der er alt, alt, alt for stor fokus på at snakke om specifikke øvelser, som skades, øh, mm. som har en, en høj skadesrisiko, kunne man sige. Ja. Øhm, kontra at se på, jamen, hvor meget laver du samlet, øh, hvor godt tilpasset er du lige nu, at så betyder øvelsesudførsel meget mindre end den samlede mængde, mængde belastning, vi påfører, altså den samlede mængde træning, og hvor godt tilpasset vi er til den træning lige nu. Sammen ja. med alle de der faktorer rundt om, altså søvn og socialt eh, trivsel og alt ja. det her, der egentlig påvirker vores, vores mm. samlede velbefindende, betyder rigtig meget i forhold til smerter. Ja, der det er der, lidt der, der vel... findes uh, ikke farlige bevægelser, der findes uh, uh, farlige mængder og doser, ligesom med så meget andet. Mm. så altså også hvis man gør det med, med kilo, man ikke er klar til. Ja. Altså, vi, jeg plejer nogle gange at sammenligne det med, at uh, på, på gulvet, hvis jeg står man en og laver et squat, hvor, jeg laver, hvor knæene kommer ind og rammer hinanden, det vil de fleste jo synes er farligt, man kan hurtigt se. Jeg gør det bare med kropsvægt, det er ikke farligt, det kan jeg mm. godt klare. Men gør det dagen lang, vil det jo nok blive træls for min krop, fordi den ikke er klar til det. Jeg kunne yeah. måske godt træne den op til det faktisk. Eller hvis jeg nu gjorde det med 160 kilo på nakken, så vil det nok også være mindre godt. Ja. Yeah. I hvert fald i, i, i der, hvor jeg er nu. Men igen, man vil godt kunne træne sig op til det, hvis man gjorde det nok gange. Yeah. Så det handler ikke om det ene løft, man, uh, man gør der, men uh, om sådan hele konteksten om Ja. Yeah. Så kan man snakke om, hvorvidt det er. Den mest effektive måde at gøre det på dig. Altså. Ja. Jeg plejer også til at sige, at hvis jeg retter folk, så har jo godt til, at jeg gjorde gjort det forkert før. Ah, nej, vi har bare optimeret nogle mm. ting, sådan at du øh, formentlig er stærkere i de her vinkler, så vi kan flytte flere kilo på sigt. Ja. Det er ikke, fordi du gjorde det forkert før. Vi har bare optimeret nogle ting. Mm, ja, så man kan... Jeg vil ikke sige, at man kan snakke om rigtigt eller forkert. Man kan snakke om mere eller mere egnet i en specifik kontekst. Ja. Altså, man kan sige sådan noget som at, øh, at lave squat med fødderne på en høj kile. Øh, hvor knæene kommer mega langt frem, og man virkelig får noget stræk over forlåret, ja. er jo super godt i den kontekst, at man gerne vil have øh, stærke forlår, øh, og bygge rigtig meget muskelmasse i forlårene. Mm. Det er rigtig dårligt i den kontekst, at man for eksempel øh, er styrkeløfter, eller vil flytte så meget ja, ja. vægt som muligt i squat, fordi at det, at vi ændrer så meget på biomekanikken, gør, at, at vi lige pludselig stimulerer forlåret rigtig meget med lav vægt. Kom an på, hvad man ønsker ja. med, med det. Ikke? Altså, det er jo ligesom at hvis man, man kører rundt på øh, en cykel sådan med oprejst overkrop, øh, og så finder ud af, at hvis jeg lægger mig ned, så cykler jeg faktisk hurtigere, fordi jeg bliver mere dynamisk. Du cyklede jo forkert før, mm. Du det var bare få den mere effektive måde til at cykle hurtigere på. Ja, ja. Jeg tror faktisk også, at det er den næste punkt her, ja. Øhm. Der kom for nylig en diskussion, hvis man kan kalde det det inde på et forum, fordi en gut lægger videoer op af Searcher Dødløft. Der var bred enighed om, at han ville få en diskusprolaps meget snart. Mm. Og så hashtag det er, ja, en, uh, ja, men ja. det er en... Brusiens, uh, det er en reference til vores april snart. Oh. Den, den kan vi vende tilbage til lige om lidt, hvis det er. Ja. er uh, Searcher Dødløft, det er jo, hvor man skal ned og gribe fat i stangen med, med hvad hedder det men ja, man har den liggende i albuen, simpelthen ja, så altså skal den i derinde, ikke? Ja. så skal du løfte den op. Og der, der kan man stadig sagt ikke komme ned, medmindre man er meget kort, uden at have sådan en uh, semirund ryg. Ja. Og det, det kan jo være problematisk, afhængig af, hvad man er trænet til, man, kan man sige, hvor, hvor, tung er den her vækst? Skal du ned og samle 40 kg vækstang op, men du har et døde på 200 kg? Mm. kilo? så er det formentlig overhovedet ikke et problem. Ja, ja. Og man kan sige, at det vil være problematisk, ikke så meget fordi man har rund ryg, men fordi man ikke er vant til at løfte på den her måde. Præcis. Hvis man er vant til at lave dødlyft som normalt konventionel dødlyft, ja. mere oprejst, at så vil man selvfølgelig skulle bygge den nye stil mere gradvist op. På samme ja. måde som hvis man var startet ud med at lave søjtjørdødlyft i rigtig lang tid, og så går over til at køre konventionel eller sumo-dødlyft, ja. det vil man også skulle bygge gradvist op for at tilpasse sig til. Ja. Det var, øh, det var et godt eksempel, synes jeg. Hold da op. Vi er også næsten ved at være oppe på den der øh, standardtid for en Broscience-episode, som vi plejer at holde i et lidt kortere format. Hold da op. Det går hurtigt. Skal vi tage et stykker mere? Er der ikke nogen gode nogen. Jeg håber, der er lige lidt mere her. Jeg kunne godt lige tænke mig at, øh, at samle op på den der øh, Broscience, Fordi jeg synes næsten ikke, at øh, vores lyttere skal snydes for vores øh, april snart. Nej. Æm, har vi den her? her? Ja. Øh, 1. april, der skrev vi, der findes ikke en magisk pille, udover We Alle ved, at kosten er 80% af resultaterne. Nu kan du med vores nye kosttilskud, We TM, droppe træningen og stadig få 80% af dine gains. Det er videnskabeligt dokumenteret, at det virker lige så boostende for din træning, som isbadet, faste og, og carnivore diet på samme tid. Ved den aktive ingrediens, Bruciens med patenteret, det virker for mig effekt, så virker det helt sikkert også for dig. Er du ikke overbevist, så hør bare udtalelserne fra vores anonyme, upartiske testpersoner. Jeg løftede en indkøbspose med 65 kilo kylling forleden. Det er PR. Så man tænker over, hvem den anonyme person kunne være. Det er i hvert fald ikke Niklas. Nej. Det virker endnu bedre, end dengang jeg lavede tarmskyldning med smørfisk. Ja? Ja. Det kender du ikke til, Steffen. Nej. Kommer snart til en styrkeafdeling nær dig. P.S. vi grow it. TM, virker kun, hvis det indtages, mens du tager et isbad og råber styrkskyr tre gange i træk. Så der var også der var et par easter eggs i den her, hvis man har, har lyttet til de tidligere Bro -Science episoder. <coughs> ja. Nå, og oh, nu skal jeg jo lige sørge for at gå ind i det rigtige her i Instagram. Jeg kan godt være lidt boomer med sådan noget her en gang imellem, Steffen du må da være styr på Instagram. Nej, man skulle tro det i og med, at det sådan er en ret stor del af mit arbejde, men en gang imellem. Nu går det godt nok lidt langsomt. Det kan være, at den har fundet en Warhammer-figur og har øh, blokeret os igen. Det, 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 det. Lad os se her. Yes. Øh, vi tager lige en øh, sidste her. Den er faktisk interessant, den her. Kreatin fører til hårtab. Nej. Det fører kun til bedre gains. Yes. Har du taget kreatin på det sidste, Steffen? Nej, jeg har taget det i lange, lange perioder i min træningskarriere, men ikke ja. på det sidste. Jeg har taget det på det sidste. Har du det? Ja, det kan ses. Så, øh, jeg men på din muller. Ah, ah, bro! Yeah. Ja, overhovedet ikke, fordi jeg skal som øh, et æg. Nej, det er overhovedet ikke noget, du gør noget aktivt for. Nej. Øhm, det er jo faktisk lidt interessant med den her. Vi har egentlig, vi har skrevet en artikel om det, kommer lige i tanke om. Ja. Jeg har skrevet en artikel, som jeg aldrig tror er kommet op. Er det rigtigt? Ja, det kunne da i øvrigt være lejlighed til, at jeg vi lige... Jeg er sikker skrevet, på, at vi har den her del med hårdtab i vores kreatinepisode. Ja. Med 10 ti, ti råd til kreatin. Yes. Øhm, ved du hvad? Jeg sørger for, at øh, den artikel som jeg har skrevet, den kommer op, og så kan ja. vi lige smide et link ind til den i uh, podcast podcastbeskrivelsen her. når ja, altså den, så har vi en op. kun med kreatin? Ja, ja, så det var også en, man kunne uh, man kunne. nej, kunne det godt. Nej, sandsynligvis ikke. Der er, uh, altså, det, det er kun baseret på et eneste studie, og det studie viser, at kreatinen øger uh, niveauerne af det her dyr, dihydrotestosteron, som hvis man har høje niveauer af det, kan det måske være disponerende for, at man taber håret lidt tidligere end ellers. Um, så er det fordi, man i forvejen vil have tabt det på et tidspunkt? Ja, yeah, ja yeah, men, men, selv der er det tvivlsomt, at kreatin gør noget som helst i forhold til det, fordi når man så ser på de data her, så, så er de så funky på en eller anden måde, de her datapunkter, altså at, at, der er en øgning i det her undervejs i perioden, men det er stadigvæk inden for normalværdierne, og de starter så lavt, så det ligner, at det sådan er resultatet af helt naturlige sådan fluktuationer i deres niveauer, mm. som altså vores, vores hormonelle niveauer for så, så. alle mulige stoffer går jo op og ned. Så hvis man har en tilpas lille mængde øh, testpersoner, som man har her, øh, så kan man være uheldig og, og, og ramme et tidspunkt, hvor at, fordi at vi ikke har nok testpersoner, så bliver de her fluktuationer ikke udlignet, og så får vi en måling, hvor den på det ene tidspunkt er lavet og på det andet tidspunkt er naturligt høj, fordi den svinger op og ned inden for normalværdierne. Mm. Øhm, det, har vi, øh, det har vi henvist meget mere til i den artikel, men der er, der er altså ikke god grund til at tro, at øh, kreatin det, øh, det gør noget i forhold til, øh, til hårtab. Det er teoretisk muligt, at det, kan, øh, at det ville kunne fremskynde hårtab. Altså man kan ikke afvise det 100%, men det skulle være meget, meget mærkeligt, hvis det var tilfældet. Ja. Så. Men det kan man læse mere om i den artikel. Fedt. Har du, øh, har du flere dat øh, dad-jokes? Har jeg flere dad-jokes? Jeg kan måske lige finde en. <laughs> vi har altid klippet jo. Så vil vi lige slutte af på en god en. <laughs> banke, banke på. Det er idioten. <laughs> Klassiker. Så jeg kan fortælle en almindelig joke. Du kan fortælle en almindelig joke? Ja. ja. Den tager vi. Og så, øhm, du er jo far, så det er jo per definition en uh, dag-joke. Ja, yeah, det kan man kalde det. der kommer nu. Og så kan jeg øh, bedømme, hvilken kategori den ryger i her. Okay. Så meget magt, jeg har herovre med mit kontrolbræt. Nej, right, nej, right, okay. Så er to flagmus i tre Så siger den ene, jeg har den, og så flyver den væk. Lidt efter kommer den tilbage med blod i hele hovedet. Og så siger den anden, hvor, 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 hvor fik du det mad fra? Siger den, kan du se det tre derovre? Nej, det kunne jeg heller ikke. <laughs> sådan. Sådan. Klasse at af på. 30 minutter, det er lige på for sådan en uh, bro-science-episode her. Det var godt at være i gang igen ja. med noget spas og løjer. Og uh, så har vi jo faktisk også skudt en lille smule videnseling af sted i kraft af den her... Uh, kreatinartikel, så den kan vi lige smide et link op til ved lejlighed. Så ligger den inde i podcastbeskrivelsen. Og hvis den ikke gør det, når man lytter til podcasten, så gør den meget, meget snart. Fordi den her podcast, den ryger ud i dag. Cool. Fedt. Fedt, mand. Steffen, tak, tak for dig. snakken. Ja. Og tak fordi I lyttede med. Det var så afslutningen på denne episode. Hvis du gerne vil læse mere om træningsteamen og det enkelte afsnit, så kan du klikke ind på træningsteamen.dk og hvis du har spørgsmål til den enkelte episode, eller har forslag til emner, vi kan tage op i en fremtidig episode, så har vi en Facebook-gruppe, som du kan tilmelde dig. Facebook-gruppen hedder Træningstimen, og herinde er der mange dygtige og kompetente mennesker, som sidder klar til at hjælpe dig. Hvis du kunne lide den her episode, og gerne vil høre flere episoder, så er måden, du bedst hjælper os med det på, at ved at give os en god anmeldelse i din podcast-app. Det tager ikke mange sekunder for dig, men det gør en kæmpe forskel for os og i udbredelsen af træningsteamen. Det er jo netop for dig og for jer, at vi laver træningsteamen. For vi brænder virkelig for at hjælpe så mange som muligt med deres kost- og træningsvaner. Og hvis du vil læse mere om Styrk og hvad vi ellers foretager os, så kan du klikke ind på styrkmej.dk eller følge os på Instagram under navnet styrk -dk. Nu er der vist ikke andet end at sige tak fordi du lyttede med, vi høres ved.